Jeg har faktisk ikke planlagt, at jeg skulle se Liverpool mod Nottingham Forest. Og jeg så det ikke første halvleg, fordi jeg havde travlt med noget FIFA havde, ikke? Og ja, vi har fået fodboldtrøjen på, du ved, ikke? Det er min egen trøje, ikke? Og jeg er lidt fed, ikke? Om du kan se det. Jeg er lidt småfed, du ved, ikke? Jeg er lidt småfed, ikke? Jeg trækker lige maven ind her, ikke? Okay. Nej, vi har fået trøjen på, jo. Det er 100 år siden, ikke? Jeg har masser af min egen trøje. Jeg har faktisk lige solgt ikke lige nu, jeg har faktisk for noget tid siden solgt nogle gamle United-trøjer, du ved, sådan noget med Welbeck på ryggen, og en Di Maria trøje, gamle United, med gamle Welbeck trøje, ikke? Di Maria trøje, så videre, folk går fuldstændig amok, når der er sådan nogle gamle trøjer, du ved, ikke? Sådan 5 år, 6, 10 år gamle trøjer, folk går fuldstændig amok, de kan slet ikke styre sig, de vil have det lort med det samme, der er nogen samler på trøjer, du ved, ikke? De går fuldstændig amok, ikke? Jeg har masser af fodboldtrøjer, jeg har stadig 30, hvor meget det er, du ved, ikke? Så ja, det kommer til at se på kanalen, du ved, ikke? Efter det bliver varmt, du ved, ikke? Fordi når det er varmt, så har jeg fodboldtrøjer på. Jeg har ikke, no fucking joke, jeg ved godt, det lyder dumt, jeg har ikke en normal t-shirt. Jeg har ikke en normal t-shirt. Det lyder dumt, men det har jeg ikke. Ja, okay, jeg har måske en, men det er ikke en, jeg bruger. Så ja, det har jeg så ikke. Godt, her er vi, ikke? Jeg så anden halvleg af at Liverpool og Nottingham Forest, hvis jeg lige rammer motionscyklen, ikke? Altså, første halvleg, okay, jeg tror, det er 2 minutter første halvleg, så jeg den ikke, du ved, og så anden halvleg, så går vi i gang, du ved ikke, bum, shot og score med det samme, det var et lidt krok med øjenspark, hvad fanden var det for noget, der ved, det var virkelig underligt, Fabinho hætter den helt mærkelig shot, hætter den ind, du ved, ikke? Og så scorer Nottingham Forest lige bagefter, ikke? Muffekat, ikke? Den blev rettet af, ja, det var den, der blev rettet af. Ja, den blev rettet af både. Den blev rettet af forsvarsspillerne, så alle sådan havde svært ved at få fat på den, ikke? Og så scorer de lige bagefter, altså du ved ikke, de scorer de her 47, og så 4 minutter senere, og så 4 minutter senere igen, scorer Liverpool igen. En anden fucked up offside-fælde, som går i kaos og shot ham i fuldstændig vanvittige detaljer, men hvad fanden laver de? Der er ikke engang nogen, der dækker ham op. Ja, det var fandme mærkeligt, ikke? Det var mærkeligt 2-1, og så, så får man, så skruer han også til Forest igen på en, det var den der helflugteren, som gik hjem, blev lige rettet lidt af, så videre, men godt lavet. Og så 3 minutter bagefter igen, frispark fra Trentebasse, og så Salah som skruer, og det ligner igen en kogt offside-fælde, så de har ikke styr på linjen. Så ja, der er grund til, at han også Forest, det er bundhold, ikke? Men Liverpool ikke, Liverpool ikke så vanvittigt, som man måske kunne forvente, du ved, ikke? Så ja, en fin sejr til Liverpool, ikke? Og der var også et straksespark og så videre fra Nottingham Forest. Der var lidt af hvert, ikke? Jeg sagde jo, at Liverpool godt kan blive 2'er sidste år. Det sagde jeg jo tidligere i dag i videoen, sagde jeg jo, at Liverpool godt kan blive 2'er næste år. Det kan de også godt, Liverpool, men altså, ja, de sejler. De sejler lidt for meget, Liverpool, ikke? De skal sejle lidt mindre, fordi det ja, kæft, hvor de sejler, de forsvarer. Det er jo helt væk, ikke? Nå, det går godt med Liverpool, de bliver 2'er næste år. Det må vi se, ikke? Fin sejr til Liverpool, det kan de godt bruge til noget. Og drømmen for 4, den er da fuldstændig lever der i bedste velgående. En Tottenham sejr i morgen, og så er de kun 6 point for top 4. Det er jo et drømmescenarie for Liverpool, når de har været helt væk, ikke? Så Liverpool kan nemt komme i top 4. Jeg tror egentlig også, de gør det. Det tror jeg sådan set. Jeg tror bare, de vil fortsætte med at vinde, du ved. De skraber din hjem, eller så får de dommerhjælpen, som de fik mod lige til, så smadrer de modstanderen. Du ved. De kan smadre modstanderen hvor som helst. Det kan de. Men de kan også tabes uden. Du ved. De kan score 6 mål, 6-7 mål, når som helst, hvor som helst. Ikke? Så fin sejr til Liverpool. Ellers så er det ikke en særlig sindsoprivende lørdag. Det er det jo ikke, vel? Der er jo ikke nogen vanvittige kampe her. Fulham, jeg tror, det var lige, så Aston Villa scorer vist til sidst. Ja, de scorer til sidst mod Brentford. Det er ikke rigtig noget. Vi kommer rigtig op og støde over, vel? Crystal Palace Everton 2-1. Okay, Leicester, men det må være en vanvittig vigtig sejr. VK med assisten. Hallo? Er vi her? VK jo. Nej, er nogle SK-fans herude? VK, ikke? Shit, man, der er på snart meget VK for nogle måneder siden. VK støder, og ja, stor sejr til Leicester over stregen lige nu. Shit, man, prøv at tænke på, hvis Everton rykker ned. Nej. Det her nedrykkens drama, det er benøhamrende galt, ikke? Og så spiller City lige noget mod Sheffield United. Jeg tror, det ligger championship, uden at vide det. Jeg ved, jeg har ikke styr på, hvad det er championship. Det har jeg ikke styr på, hvad. Men okay, de ligger okay andenpladsen i championship. Okay. Det er direkte oprykning, altså er det rigtigt, så er det der.
så er playoff med de her mistekatter, ikke? Og så har vi jo Jon Dahl her, de spiller to kampe mindre. Jon Dahl er jo træner for Blackburn, jo. Ja, ikke? Blackburn jo vandt Premier League i gamle dage, hvis man kan huske det, hvis man er gammel nok til at vide det. Hvis man er gammel nok til det, Blackburn. Og Jon Dahl er træner, og så har John Faxe vist også været assistenttræner i en periode i Blackburn. Ja, det har han været. John Faxe har også været assistenttræner i Blackburn. Så ja, Jon Dahl er cheftræner. Det er jo ikke dårligt, vel? Det er jo glimrende. Så det skal vi lige holde øje med. Men altså, Monica City, de kommer til at køre den hjem her mod Sheffield United. De stiller forholdsvis seriøst op. Så har det så reservemålmand Ortega, som står, ikke? Lige en lille kommentar til, hvordan fanden kan målmand have nummer 18? Jeg kan ikke tage søs. Nummer 18, det er min yndlingsnummer. Jeg kan ikke tage søs, at målmand har nummer 18. Der burde jo være faste numre, for hvilke nummer målmand har. Da jeg spillede fodbold, der var en lille mis. Der var målmand jo, ikke? Her målmand, der var en lille mis, ikke? Der kunne målmand kun have tre forskellige numre. Det var nummer 1, 16, og så hvis der var en tredje målmand, så 22. Okay? 1, 16 og 22. I Spanien, der er det enten 1 eller 13. Der er 13 fodbold, der er 13 målmandsnummer. Det bliver lidt for kogt, du ved, ikke, med de her numre, du ved, ikke? Nå, men sådan er det, stiller seriøst op, Akanji her, og Laporte, og så får lige Sergio Gomez ind, okay, han spiller ikke så meget, jeg ved. Jeg ved ikke, hvordan han ser ud. Jeg ved det ikke, Gündogan, Silva, Mahrez, Alvarez, Grealish og Haaland, det er, ja, der er nok at tage fat på her, og bænken er pæne galt også, du ved, ikke? Så må ikke de vinder den City. Og så skal vi altså lige kigge på, det så jeg altså lige på mobilen, det skal vi lige se. Det er jo ikke noget, vi normalt dækker på kanalen. Bundesliga er jo ikke noget, vi normalt dækker så meget. Men nu hygger vi lige lidt, og nu sidder vi lige og snakker og fuck livet, ikke? Okay. Prøv at se Tyskland her, ikke? Bundesliga, prøv at se her, ikke? Jeg kiggede på mobilen, og så jeg, okay, Bayern foran 1-0. Så sagde jeg, okay, Mané scorer. Okay, Mané, hallo, Mané starter ind, ja tak, ikke? Mané kører den, ikke? Efter han slog Sané i hovedet, ikke? Og så kører de, og så hov, så taber de 3-1 til Mainz, ikke? Som jo har dansk træner, Bo Svensson. Det var altså en gammel FCK-mis, hvis jeg ikke husker, så meget galt spillede FCK'en, ikke? Det var Bo Svensson, er det ikke det? Jo, det tror jeg, det er. Så ja, Bayern fortsætter storheden, altså med bindende gage resultater, skal vi kigge på det, Bayern? Det er jo helt, altså nu må de fandme stoppe, altså prøv at sige det her, ikke? Tag til Mainz, jeg ved ikke, hvad man siger det. Tag på det i dag til, det er jo ikke så godt, jo, så røg de ud til City, det var jo også mindre godt, jo. Udgået mod Hoffenheim, ikke? Ude af pokalen, taber til, ja, tager til Freiburg, ikke? Ja, tager til Freiburg, ikke? Det er Bundesliga, hvor de så vandt, ikke? Og så røg de ud af pokalen her til Freiburg, ikke? Altså, selvforståelsen i Bayern er, det går selvfølgelig ikke, men altså hvorfor fanden skifter de også manager? De er simpelthen nogle klovne op i, de er nogle klovne op i bordet i Bayern. Hold kæft, hvor er de dumme, man. Jeg ved ikke, hvad fanden de tænker på. Så er det, hvis Dortmund vinder kampen her, så ligger Dortmund lige pludselig der. Og vi håber altså, Dortmund vinder. Eller en af de andre. De andre vinder nok ikke, men det var mega, mega tæt på et tidspunkt oppe i toppen. De er så faldet lidt af, ikke? Prøv at tænke på, hvis Dortmund kan vinde, eller Union Berlin, hvad fanden, er det Rønne, der står der? Er det tror jeg, det er? Prøv at tænke på, at de har højt kunne vinde, og kunne det være lækkert, ikke? Så vi håber, at Bayern taber. Det håber vi på, hvor 11 år i træk, det er bare sygt, ikke? Så lad os håbe, at Dortmund vinder. Det kunne være pisse hammerende varmt, ikke? Før City mod Sheffield United, det ved jeg ikke. De slapper af, de stiller op med B-kæden her. Ikke City og Mone, ikke de vinder. Og så har vi jo i morgen en lille kamp her på kanalen. Newcastle mod Tottenham. Jeg ved godt, at jeg skal spille semifinale mod Brighton. Det er ikke rigtig noget, jeg har planlagt at se FA Cup. Det er ikke rigtig noget, jeg decideret tænder på. Jeg tænder på Premier League og Champions League. Det er det, som jeg ser. Men det kan da godt være, jeg ser den, hvis det passer ind i programmet. Det kan da godt være. Det er ikke noget, vi kan udelukke. Det er jo selvfølgelig vigtigt at komme tilbage på sporet efter psykoseblamage mod Sevilla 3-0. Fucking idioter, mand. Jeg ved ikke, hvad de laver. Så en vanvittig spændende kamp mellem Newcastle og Tottenham, som selvfølgelig kæmper om top 4. Jeg må jo håbe, at Newcastle ikke vinder. Det må være det, jeg håber på. Altså, måske udgår jeg det bedste. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke.
Så det ved jeg ikke. Men hvem fanden skal United møde næste gang? Skal vi lige sige det? Hvem skal United møde næste gang? Ikke, var det Chelsea? Var det det? Jeg kan fandme ikke huske det at se her. Var det Chelsea? Det var Tottenham næste gang. Fuck mig, babe. Okay, det er lige om lidt, skal møde Tottenham. Tottenham og Villa. Der kan man godt tabe brudbanen til Tottenham. Det kan man godt. Det kan man nemt, ikke? Altså, ude mod Tottenham, hjemme Villa. Det er jo heller ikke helt nemt, det ligger oppe i toppen, Villa. Og så ude Brighton. Det er så godt. Det er, vel, det er det jo ikke. Det er jo ikke... det er ikke varmt, jo. United kan jo godt... ja, for de kan jo fandme, mand. De kan jo fandme smide top 4. Ikke? Men nu må man tage... så må man sige, at man kan komme i FA Cup-finalen. Så må man gøre det, og så må man møde sig i finalen. Så må man se, hvad det kan blive til. Ikke? Men top 4 er vigtigt. Det er ikke shit, man. Top 4 kan nemt ryge. Det er altså bare... ja, det er to kampe, som ryger i svinget, så ligger man lige pludselig femmer. Det ved jeg ikke. Liverpool kommer for fuld musik. Med fuld musik, man kan godt ende på, man kan godt ende på 7. pladsen. Kan man godt. Man kan godt ende på 8. pladsen. Kan man godt. Så nu skal top 4 sikres. Jeg tror fuldstændig amok. Prøver jeg, hvis man ikke rammer top 4. Holy fuck, det er lort, ikke? Vi snakkes ved på kanalen, hvis der sker noget spændende. Skal vi lige se, om der er sket noget helt sygt transferland? Skal vi det? Inden vi lige stopper, skal vi lige opdatere med det? Skal vi det? Ja, han snakker lidt om Bayern. Han snakker lidt om Tuchel her, Romano, ikke? Og så er der Carrasco, som måske skifter til Barca. Han er en billig ged. Venstrekant, de har brug for en venstrekant Barca. Det er nok ikke deres første valg, men nogle gange skal man jo tage, når man kan få Barca. De har jo, altså... Ja, det var synd at sige, at penge på grøntoen. Det er minus på minus på minus på minus på minus på minus på minus, ikke? Så var der, så snakkede vi tidligere i dag om Firmino, om han vil skifte til Barca, og hvor meget opdager lige at sige, at der er ikke noget, der er ikke signet noget endnu, vel? Og ellers så er der ikke noget nyt overhovedet. Der kan jo ikke ske noget nyt hver sekund i fodbold. Det kan der ikke. Vi snakker ved på kanalen, når Højlund skifter til United eller et eller andet. Snakker vi ved på kanalen, når det sker noget vanvittigt. Ikke? Måske ryger City ud af FA Cup'en til Sheffield United. Men altså, er det hovedet godt, hvis de gør det? Lad os lige sige, at de ryger ud. Det kan være, at de scorer 2 mål lige nu, mens vi snakker om. Er det hovedet godt? Altså, det er jo godt, så de ikke kan vinde The Trip. Det er jo godt. Men altså, det er lige meget, om de vinder The Trip eller ej. Det er lidt lige meget. Ej, det er selvfølgelig ikke lige meget, det er klart. Men altså, hvis de vinder The Double med Champions League og Premier League, så er depressionen alligevel stor, ikke? Vi kan godt leve med, at de vinder Premier League. De kører Premier League, det kan vi godt leve med. Altså, det kan vi godt. Altså, det er bare, hvad det er. Nå, sig de vinder. Nå, det tæller ikke. Altså, det er jo sådan, det er, ikke? Det er jo sådan, det er. Men vi kan ikke leve med, at de vinder Champions League. Det kan vi jo ikke leve med, vel? Det er jo noget lort, ikke? Snak ved. Hej.